Nå, skal vi få kigget lidt på, hvordan du sidder på den computer? Ja, det synes jeg. Du sidder i hvert fald helt forkert nu. Gør jeg det? Ja, vi skal have skærmen cirka 70 cm bagud. Og så skal man normalt have en mat skærm, men det er den her ikke. Nej. Det irriterer dine øjne, det her. Ja, det gør det faktisk. Og så skal din vinkel være nedad, så du kan kigge Ja. nedad i den. Ja. Så du ikke kigger opad, så får du ondt i nakken. Og dit tastatur skal du have, så din underarm hviler på bordet. Ja. Og musen skal du have foran dig, så du har armene ind til kroppen. Ja. Så du kan sidde behageligt på den måde. Og så skal vi have gjort noget ved din stol. Hårdt derude en gang. Du skal i hvert fald have den højere op. Ja. Hvor højt skal den være? Så dine ben sidder i vinkel. Det passer også meget godt der. Ja. Og så skal du have... Du skal kunne have en knytnæve herinde, hvis du sætter dig tilbage. Jeg siger, jeg skal længere tilbage. Ja. Ja. Så sætter dine ben i vinkel. Ja. Så skulle du gerne sidde meget bedre. Den her den skal støtte om i lænden, og det gør den også. Ja. Prøv at rykke dig ind. Hvordan synes du sidder nu? Jeg synes faktisk, det er meget bedre. Ja. Ja. Jeg føler ikke, at jeg sidder og spænder på samme måde. Nej. Du kan også mere slappe af i dine arme, når du har det sådan der. Ja. Ja, men skulle vi så ikke prøve at gå over og få nogle øvelser? Ja. Ja, lad os det.